kan se på billederne, har jeg fået en ny iPhone 12 mini. Men som I kan se, så er den her. Så ja, det var egentlig bare det for den her video. Husk at smide et like og abonner til min YouTube-kanal. Så ses vi egentlig bare i næste video. Hej hej.